Akshan early game, der kan jeg virkelig lave noget lort. Kan du? Flasher her. Og han kører. Kan du løbe mere rundt om? Ja, jeg har EM10. Okay, jeg kommer her. Ja. Okay, den snær ikke. Kan lige prøve at kigge, hvis der er. Jeg hover området. Okay, så er han. Ja. Nu har han så ingen Q. Nej, så tror jeg godt, vi går nok om. Løb op til Atrix. Det var ikke bare noget suicide. Hvis du får den. Så siger jeg, tror jeg ikke godt det der. Og der. Det er fint. Og hvis du kommer hele vejen rundt om. Nice. Fair. Jeg har brug for, at du pusher midt og løber bot. Okay. Jeg beder ham. Jeg er ved Dragon Pit. Ja, det burde være double down. Nice. Ja, skal jeg køre ind? Ja, bare gå. Okay. Jeg synes, vi kan få den ene her. Nice. Godt spillet. Good job. Jeg mister nok en del midt, men fuck nu det. Ja, det er fint, du fik killet. Så det er okay. Nej, hvordan der looks? Jeg er bange for, at jeg dør her. Ja. De kommer bot. De kommer her. Fuck, hun er et level på der. Prøv bare lige at få level 6 her hurtigt. Han er lige der. Okay. Fuck dig, mand. Jeg kommer ned. Dude, I nakker dem jo bare. Ja. Jeg prøver at bait ham her. Han har set mig, tror jeg. Okay. Fuck det. Dude, der er noget, jeg gider recall der. Nej, altså hvis du får det, så er det fint. Jeg er bare lidt bange for, om du ikke vil få den. Nå. Hold lidt en cockblock. Hvor han ind. Jeg tror det er fint for dig, hvis du bare kan så prøve, om du kan få prøve push, og så bare roam. Ja. Yeah. Bare sige fuck med. Som du gør der, det er fint. Ja. Ja, det jeg går efter. Kan vi ikke lige lade ham herinde? Okay. Oh shit. Atrix død. Seriøst. Okay, Kayla er ikke bagget. Jeg løber top. Ja, det er fint. Jeg løber bot. Jeg prøver at løbe af invitoren. Hun flasher. Nej! Dude, prøv at se. Han dør vitterligt samme sekund, som... prøv at se, han spawner sikkert instant nu. Gør det ikke det? Gør han ikke det? What? Nå, weird. Jo, det gør han. Her er liv. Han er altid ved en døde. You will regret. Det er ikke til at redde det der. Okay, skal vi one shot. Det kører bare ved top med os. Ja, der skal i hvert fald lidt. Ja, det er godt. At du giver mig min wave, dude.
Det er så pænt, at du stikker tage den fra mig. Er du klar? Chill. Godt try. Helt her. Jeg vil godt prøve at fight den her, hvis der er. Jeg vil drage. Okay, ja. Ej. Hvor det var. Hvad, er du helt fucked der nu? Og jeg så ikke i... Slet ikke var med mig. Okay. Skal jeg se. Jamen, jeg føler, jeg ved ikke... Der er Kom noget ind. godt. Okay. Nej, det gjorde han ikke lige. Han er så grim, ham der. Der æder med sindssygt spiller. Nej, okay. Nej, han ville ikke vinde spillet. Jeg er nødt til lige at være en lille gris der. Det laver lidt Bavian move. Og det var... Okay. Det er bare lige en for en. Ja. Hjælp ham der. Time to get kills. Der er en her. Nice. Så Lux er team mode tilbage. Nu kan den ikke også band. Jo, det er det. Den farm. Er du på andet, dude? Vi kan ikke med her. Ja. Det er truth. Ja, tak. Så kender vi os, hva'? Vi er varme. Skal også snakke Lucian. Jeg skal lige varmes op her. Den herovre. Vi punt. Nice. Okay. Dude. Nu fik jeg fik et assist for helvede. Det var der, den var. Det var worth it. Kom op til her. Vi går ind midt her. Jo. Det er så meget, det skader det der. Åh! Det er sgu et kill. Jeg er bare ind her. Ja. Ind her nu. Kom. Kom on, skal tilbage. Ja. Okay. Jeg kan bare læne mig tilbage nu. Gør det, dude. Det svinger bare her. Yes.